Goddag. Nu har vi et indslag med Mads. Han er grønlænder. Han er fra Next UD. Og jeg er stolt af det! Ja, Mads? Nej. Ja. Der er lang vej herovre, hva'? Nå, hvad tænkte du om Next UD, inden du begyndte her? Jeg tænkte, det lød godt nok mærkeligt, men at jeg fik at vide, at vi skulle være sammen med 2 andre skoleting. Så lærer man bare flere at kende. Det var finere. Cool. Hvordan oplevede du så, da du startede her? Ja, det var fedt. Vi var gode venner. Skov og Henrik i day one. Fedt. Ja. Hvad er så dit mål nu herinde, du går ud af Next UD? Jeg har ikke sat et mål før. Hvad har du tænkt, du skulle score til eksamen i der? Hvad jeg kan. Hvad du kan. Det er iskoldt, Mads, det er iskoldt. Tak for i dag. Ja, du går jo her på Next UD, Skov. Det gør jeg sgu. Ja, hvordan synes du det er? Det er rigtig fedt. Rigtig godt samarbejde med alle 3 klasser, så det er super fedt. Har du levet op til dine forventninger, inden du startede? Det har jeg sgu. Jeg troede, at det ville være meget kedeligt, men det er sgu rimelig fedt. Det var det fedeste, jeg nogensinde har prøvet. Cool. Hvad synes du har været fedest ved det her tværfaglige, vi nu har gennemgået? Det er bæredygtighed. Vi har lavet rigtig godt rundt om det, haft masser af tid til det. Selv valgt grupper, der var mange forskellige emner, vi har lavet omkring, så det var rigtig fedt, og det var fedt at høre, hvad de andre har lavet, og hvor langt de er kommet med det. Hvad synes du så om, eller synes du, man lærer af de andre fra de forskellige skoler? Ja, det gør man jo altid. Man kan jo altid komme lidt af hvert for noget, man ved, så man kommer rigtig varmt rundt om hinanden, så det synes jeg, man gør. Fedt. Hvad synes du så om lærerne her på skolen? Er der optimal undervisning? Det er de er rigtig fine, de er gode alle sammen. De er sgu styr på det, må man sige. Så ja, det er sgu fedt. Hvordan har du det her med eleverne? Er det et godt sammenhold, eller skulle du og sådan noget? Man kan jo altid sige, der var altid noget, man snakker med, og noget, man ikke snakker med. Men jeg har ikke set nogen, der går rundt alene, så alle har det fedt med deres venner, så det er rigtig fedt. Super. Tak til dig, Sko. Tak til dig, Kjell. Pas på dig selv derude. Peace out. Hej, og velkommen til vejret. I dag der skal vi snakke lidt om, hvilket pragtfuldt vejr der er i dag. Som du kan se, så er det helt skyfrit. En dejlig temperatur på op mod 10 grader. Rigtig, rigtig lækkert. Det er faktisk sådan, at hvis du nu engang står og er pædagog, så kan du bare tage en tur med ungerne ned på legepladsen. Lige få en god dunst af blomster og planter ud over det hele. Skimte ud over de grønne træer, skovene, der ligger fjern fra bjergtoppen. Og derudover så synes jeg, at hvis du er en såkaldt vinterbader, så burde du tage en tur ud mod stranden lige præcis i dag. For det er jo som sagt 100%. Hvor det du fik. Og nu skal vi til et indslag, hvor det er, at vi spørger folk på gaden, om de har hørt om Next UD. Hej. Hej. Har du hørt om Next UD? Har du hørt om Next UD? Nå. Cool. Ikke lad mig hænge på. Ikke lad mig hænge. Hej. Har du hørt om Next UD? Hvad siger du? Har du hørt om Next UD? Nej. Nå, okay. Hej. Skal vi ikke være numsen her? Nej, tak. Ja, okay, men det var fordi, at jeg egentlig bare ikke får spørgsmål nogle spørgsmål. Har du hørt om noget, der hedder Next UD? Nå, okay, cool.